Jeg vil nu vise jer, hvordan I skal gøre, når I en opgave bliver stillet over for og skal vise en sammenhæng mellem nogle givne tal. Eksemplet her kunne være, at vi ved, at vi har nogle x-værdier, der hedder 1, 2, 3, 4, 5, med nogle tilhørende y-værdier, der hedder 1, 4, 9, 16 og 25. Her bruger vi så GeoGebra. Som I så tegner jeg det ind i regnearket her. Og det vi gør nu, det er så, at vi markerer tallene. Vi gør ligesom her. Ja. Så er der et analyseapparat heroppe, hvor vi så trykker på den, der hedder tovariabel analyse. Så viser den de to kolonner, som jeg har markeret, og så siger det, er det den, I vil analysere? Ja, det er det, og vi analyserer. Så får vi billedet her frem, hvor vi kan se, at vi har en x-akse og en y-akse med punkterne plottet ind. Det vi skal være opmærksom på det her, det er, at på y-aksen er afstanden mellem tallene mindre, end den er her på x-aksen, for at vi kan have alle punkterne med. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal finde den funktion, som er tættest på at gå igennem alle punkterne. Og for at vi kan gøre det, så skal vi kunne finde den r i anden værdi, der hedder 1. Eller så tæt på 1 som muligt. Det kan vi gøre heroppe. Og vi skal også lige hernede og vælge. Vi kunne tage en linje her. Der kan vi se, her er punkt, der ligger over, punkt, der ligger under, og punkt, der ligger over. Og r i anden værdien er heller ikke 1. Så kan vi vælge en anden. Så kan vi tage en eksponentiel funktion. Igen kan vi se i billedet, at punkterne og selve grafen ikke stemmer overens. Det kan vi også se herovre. R i anden værdien er under 1. Så kan vi prøve den polynomielle funktion. Her kan vi se, at r i anden værdien er 1, hvormed denne funktion går igennem alle punkterne. Det vi så kan se nu, det er, at selve funktionsforskriften for sammenhæng mellem de her tal, den står her. Den er lige med y er lige x i anden. Det man ydermere kan bruge det her til, det er også at sige, okay, her har vi givet op til x er lige med 5. Hvis vi så bliver stillet et spørgsmål, der hedder, hvad hvis x er lige 10, hvad er y så? Det kan vi tage ind hernede. X er lige med 10, og trykker enter. Nå, så regner den lige ud for os, at y var lige med 100. Smart.